Hvad er problemerne ved tøjforbrug? Vil du vide mere, så kig her. Et af de første problemer er genbrug. Vi køber for meget og genbruger for lidt. Man køber tøjet. Man tager tøjet på. Når det går i stykker, smider man det ud. Og så bliver det brændt og bliver til aske. Når det bliver brændt, udleder CO2, som kommer op i atmosfæren. Man køber noget tøj i en genbrugsbutik. Man tager det på og bruger det. Man giver det til genbrugsbutikken, og så bliver det lagt på hylderne og bliver genbrugt. Vores næste problem er, at der bliver produceret for meget tøj. Moden skifter hele tiden, så tøjindustrien er nødt til at følge med. Modeindustriet er en af de værste forurenere, og danskerne er i høj grad med til at holde den kørende. Danskernes forbrug er steget med 25% siden 2000 og ligger i dag 35% over verdensgennemsnittet, hvilket gør os til den nordiske befolkning, der oftest køber nyt tøj. Flere end 2 ud af de 3 svarer, at der opfatter sig selv som miljøbevidste, når det gælder for eksempel vand eller el. Et par jeans udleder 40 kg CO2, mens en t-shirt kun udleder 5 kg. De fleste danskere køber 5 stykker tøj om måneden. Det udleder 1,5 ton CO2 om året. Det sidste problem, vi har valgt, er dårlige materialer. I Indien står de hele dagen i svovlsyrebad og tramper på tøjet og giver det farve, og det skader huden rigtig meget. Som tommelfingerregel siger man, at 1 kilo vævet bomuld, som ikke engang er blevet til tøj endnu, det udleder ca. 15 kg CO2, og det svarer altså til at køre 100 km i en bil. Polyester derimod, som ellers typisk er produceret af fossil olie, er faktisk bedre for naturen. Det skyldes især, at det er mere slidstærkt og holdbart end bomuld, og at vedligeholdelse og vask ikke kræver de samme ressourcer som i bomuld.